glimrende fra Nordjylland. Jørgens Bak Liverpool godt smækket ind, og uha, så kommer den der 1-0. Og det er Ragnar Klavan, der gør det til 1-0 for Liverpool. I løbet af sæsonen kom til fra Augsburg, som tid var det Herakles, han spillede i. Og så er det på tavlen, og som regel med hovedet, han scorer Esteren. Det er ikke så kønt, men det tæller. Først skidt clearing her fra Richard Keogh, og så er de uheldige med den her afretning. Jeg tror, det er Marcus Olsen, der...